Nattevagten noterer sig noget uro. PT har været urolig og smerteklagende i nat. Godmorgen, Line. Godmorgen. Har du sovet godt i nat? Jeg har sovet helt fint. Hun er varm og svedig. Kan jeg vide, om hun er helt relevant? Jeg synes, du ser lidt svedig ud, Line. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Okay. Jeg løfter lige dit hovedkære lidt. Stop. Jeg vil gerne ned igen. Patienten har helt klart smerter. Hun ser for pænt ud. Lad mig få målt hendes værdier. Ved du hvad, jeg tager lige dit blodtryk og din puls. Kan du huske, hvornår du sidst har haft afføring? Det er nok et par dage siden. Er det 2 eller 4 dage siden? Det ved jeg ikke. Kan du huske, om du får noget derhjemme for at holde gang i maven? Det ved jeg ikke. Men hun er obstiperet. Hun får i morfika. Jeg skal sørge for, at hun får noget afføringsmiddel. Og få tjekket væske- og ernæringsskemaerne. Hun scorer 3. Jeg må kalde læge, og boss scorer hende hver kvarter. Bindeled til lægen og andre sundhedsfaglige professioner. Bindeled til kommunen og primærsektor. Kontaktperson til patient og pårørende. Ansvarlig for patientvejledning. Omsorg, tryghed og samtale. Etik og tavshedspligt. Ernæring og væske. Mobilitet og risikovurdering. Personlig pleje. Hygiejne og afbrydelse af smitteveje. Ergonomi og arbejdsstillinger. Medicinhåndtering. Sengelejkomplikationer. Problemorienteret sygepleje. Det kliniske blik. Anvendelse af evidensbaseret sygepleje. Tolkning og prøvesvar. Ansvar for prøvetagning. Ansvar for handleplaner.